Mit navn er Carsten, og jeg har haft diabetes siden 1990 og fik konstateret neuropati i fødderne og benene få år efter og har haft siden den tid store problemer med fødderne. Jeg har fodsår, som ikke vil heles, og jeg har problemer med hård hud. Og så for en uges tid siden, så fik jeg prøvet Solar fra Medicovi og har lige fra første sekund mærket en stor forskel. Jeg har min holdning er blevet forbedret, min gang er blevet forbedret, og jeg har kunnet begynde at mærke mine fødder igen, som jeg ikke har kunnet mærke i mange år. Så hvis der er nogen, der har de samme problemer som mig, så vil jeg klart anbefale dem at i hvert fald prøve solerne for at se, hvordan det virker på dig.